YouTube auf. Im Video lesen sie ein Lille, hol ich das nach dem Livestream direkt lang zu der Video bei Behagel, in Behagel vom YouTube-Kanal. Und das gjorde, at de har lavet en kode om, og der så ringer til YouTube og gjorde det. Så jeg har fået en kode, og så kommer video ud, så er det bare lige en hurtig en, den her video. Så livestream lige med på Twitch. Ses, hej.